Nej, nej. Abdo, det skal ind i feltet. Oj, Jørne. Ja. Mor kommer lige om lidt. Op i fart, Tune. Godt genpres. Du kan gå ind i feltet, ikke også? Godt op, du. Oi! Og ind for en mand, jo. Nej, kom nu ind og pres! Abdo, det er derfor, man skal presse målmanden, ikke også? Det er godt, Drago. Kom igen. Det er godt, Drago. Ja, så stop. Og send i fællet, Drago. Op i gear, ikke også? Drago, nu du skal lige komme herind. Du skal lige blive... Nej. Jo. Jo, du skal blive her, Nova. Sådan. Godt, Drago. Bare i position. Kom med op, Drago. Nova, du skal blive her. I går i... Hvad er det, Abdo?
Abdo, fortsæt Abdo! Yes! Fortsæt Abdo, fortsæt! Fortsæt! Oi! Ind foran! Ind foran, Tune! Drago, kig på bolden, Drago! Fortsæt, Abdo! Fortsæt! Hvem er der? Det er godt, Abdo. Kom igen. Kom igen. Så nej. Godt, Tune. Afleverer du jo. Hvor, Tune, fuld fremad. Og så har du Amor med inde på midten. Vi har den igen. Amor, han står inde på midten. Hvad så, Drago? Godt, Nadia. Spil den. Ja, det er sådan. Frem med den. Stik den frem. Nu skal I med hjem, drenge. Godt, Drix. Skal jeg et høreapparat, Amor? Så er der fri løber. Klumpe nu.
Det er jo bare presse ham helt. Du har Willum tilbage også. Kom så, Emma. Drago. Hvad laver han? Nadia, du havde Drago op i en... Kom nu. Så skal vi have nogen ind i boksen, drenge. Godt, Nadia. Vi skal have nogen op foran, den kan jo ikke stå deroppe alene. Sådan er det, den har du. Så send den fremad. Sådan. Så er det mål. Ja, sådan. Jeg har på video, det der. Op og pres. Godt, Otto. Så skal vi have folk med ind i boksen. Kom nu, Nadia. Og afslut. Skyd. Øj. Kom så, Willum. Og så hugge, hugge, Willum, hugge. Oj! Det er næsten 10 andre,
så skyd. Ej, det er flot spil. Det er godt, den er min. Godt, Abdo. Kom, Abdo, lige ind, Abdo. Spis ham. Kom. Passer kjolen ikke, Carl? Og så tager du kurna. Godt, Abdo. Bare ind foran ham. Ja, sådan. Sådan. Kom, Abdo. Godt, min ven. Det var skulder det der. Godt spil. Bare fremad. Jeg tager. Er det mig? Vi har to bolde i spil derovre. Godt spil sammen. Godt det der. Åh, Carl! Glidende! Få ind i, ind i boksen med. Jeg kan godt komme hjem. Øj, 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 øj. Sådan. Nadia, der bare tager du bare meter. Carl, op i fart, ikke også? Den kan du godt hente, Carl. Det er professionelt. Det er
Nadia. Lad sig lige, Nadia. Tak for. Fortsæt, Nadia. Det er dig, far. Der er nogle billeder af far. Så skal vi have nogle folk fremad, drenge. I skal ikke bare stå stille. Kom nu i gang, Otto. Ikke drible ind for en mål. Kom så, Drix. Du tager bare... Kom nu ud! Lidt hurtig i gang, Otto, ikke også? Kom. Det er godt. Du bare tage turen væk. Ej. Carl, den har du. Ja, øj. Hurtig indkast, Drix. Den kan I sagtens klare, den der I to. Fremad, Tune, fremad. Pres nu, Carl. Kom igen, Drago. Ja, sådan. Bliv ved. Løb på den, Drago. Skal vi have nogen tilbage i forsvaret, drenge? Sådan, Carl. Det er en mod en. Kom med op, Drix. Den har du, Drix. Ud i ham. Carl, kig dig på ud, ja. Drago er på den modsatte. Målspark, Otto. Ned. Drago en hånd i hvert, ikke også? Gå bolden i møde, Carl. Ikke spild tid der.
Pille. Kom så, Ege. Hugge! Hugge! For sevens. Smile af primisje. Tag turen, Carl. Hjælp ham. Sådan der. Kom så. Kom nu, Carl. Tilbage. Pas ham. Kom så, Tune. Få nu. Ja, det er godt. Det er godt, Tune. Kør, Ismail. Godt, Tune. Skud. Venstre. Afslut. Godt, Petter. Godt, Petter. Væk, væk. Kom ind, Rix. Vi fortsæt. Åh. Ja, tak. Det er fint. Jeg må sgu ikke sidde på bolden. Hurtig, Otto. There you go. Yep. Nu lidt fart på, drenge. Kom hurtigt, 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 hurtigt. Kom hurtigt. Kom så, Drix, den har du. Op du med. Go, Drago. Øj, Draco, tunnel der. Kom nu op, Draco. Kom nu med frem, Drix.